I en tidligere video så vi et eksempel på, hvordan man kunne bygge en kalkulation af en gipsvæg op. Det gjorde vi ved at bruge de indbyggede tømmereksempler og prislister. Nu skal vi se på, hvordan man kan få et overblik over løn og materialer i sin kalkulation. Mange af de elementer, vi brugte, kom fra tømmereksemplerne, og hvis vi ser på sådan noget som stålregler, isolering og gipsbeklædning, så står der kategorien blandet, fordi det både står af løn og materialer. Fodpanelet tog vi direkte fra en prisliste, det var materiale, tømmerarbejdet var en løn. For at få en opdeling på løn og materialer, kan vi klikke på det, der hedder ressourcer. I ressourcer får vi det nu delt op på løn og materialer. På lønnen kan vi se, at der i alt skal bruges 6,25 timer, og på materialerne kan vi få en liste over materialer og de mængder, der skal bruges. I Sigma kan man arbejde med mange flere kategorier. Det kan være underentreprenører, materiel, afgifter osv. I ressourceskemaet kan du få et overblik over tingene, og du kan se og indstille på dine priser. Hvis du f.eks. ønsker at ændre lønnen på dit tømmerarbejde fra 190 til 195, så kan du taste det her. Tryk OK. Eller hvis du får nogle skarpe priser på dine materialer, kan du nemt ændre dem her. Isoleringen ændrer vi til 30 kroner. På den måde kan du hurtigt få tilrettet din kalkulation, så du har den rigtige kostpris. Se flere videoer, så du kan se, hvordan du kommer fra din kostpris til en salgspris, og hvordan du får skrevet et tilbud ud til kunden.